også, ikke? Modemæssige forum. Det ser lidt sjovt. Det er super, super fedt. Kimere. Neon. Indkøber Camilla Bak og hendes team er ude for at finde det tøj, som de skal sælge forbrugerne til foråret. Og der er især én ting, som Camilla Bak er sikker på, bliver det næste store hit. De er meget fine, ikke? Neonfarver. Jeg synes, det er så fedt, fordi det er nogle cool farver, og det lyser dejligt op. Super cool, det her. Camilla Bak fik øjnene op for neonfarverne, da hun var på modemesse i Berlin. Der var rigtig mange, der havde neon på, og der var ekstremt mange leverandører, der havde neon med. Jo, der er sgu også lidt på neon her. Trenden lyser også op her i København. Fede, fede, fede. Det bliver det ikke taget godt imod? Jeg tror faktisk ikke, jeg vil købe den der. Fordi det her er sjovt. Videre på en anden Københavnsmesse finder Camilla Bak mere neon. Rigtig, rigtig fedt med neonbåndet her på sådan en bare totalt fed kjole. Er det ikke bare noget, der skulle være blevet i 80'erne? Det synes jeg bestemt ikke. Jeg synes, rigtig mange trends kommer jo igen, men de kommer jo ikke igen, som de var i 80'erne. Det var jo store oversized plastikøreringe, og det var på en 80'er-agtig måde, det synes jeg bestemt ikke. Jeg synes, det er blevet på en lidt sporty, men også en rå måde. Men der er også tøjmærker, hvor vi ikke finder noget neonfarvet. Jeg har godt lagt mærke til, at der er meget neon rundt omkring herude, så det kan godt være, at det er en fejl, vi ikke har fået det med. Men vi laver ekspreskollektioner, så må det ikke vi nå at få snittet det med ind til den næste. Vi tør købe det, fordi vi kender det. For Camilla Bak er der ingen tvivl. Neon er det nye sort. Jeg har set nogle super fede jeans i neonfarver, som jeg absolut skal eje. Og så tror jeg, at jeg kommer til at gå med rigtig mange neon toppe under mit tøj. Så helt klart.